tror, at den højest kan være 10 minutter eller noget. Nej, det er 15. Hej YouTube. Hej YouTube. Eller min vens anden video. Den failede totalt. Den måtte kun være 18 minutter, og den varede 15. Ja. Eller nej, lige omvendt. Den måtte Nå, ja, den måtte kun være 15, ja. Og den var 18. Ja. Nå, du får lige noget selv. Ja. Wee! It's a water slide. Jeg slider alle mine ting over til dig. Men det er jo tage lige tingene, der kommer over til dig. Nå. Yeah. Ja, skal jeg også tage dig? Nej. Nå, jeg mener videre. Ja, det gør jeg også. Det. Nå, ja. Sikke en fed vandfugl. Ej. Ja, den var virkelig dårlig. Ja. Yeah. Vi prøver at lave en anden fire trap med den her skeleton spawner, men det ser ud som om, at det ikke går så godt. Ja, skeletterne kan ikke spawne. Og enten er det fordi, der er ild rundt om den, eller så er det fordi, der er for meget lys. Men på samme måde er det også godt, fordi så behøver vi ikke hver gang vi går derned, så kommer der masser af skeletter og nakker os. Yeah. Kom. Hvor? Skal jeg tage den? Ja. Hvordan der er meget. Min iron pickaxe er snart ved at løbe tør. Skål. Jeg har rimelig meget sten. Hvor meget? Jeg har snart 64 gange 4. Fedt. Kan vi få 64 hver? Så kan vi også lave et hus inde i vores hus. Det tror jeg ikke, vi behøver. Nej, men vi kan. Ja. Okay, Dave. Ja. Du får lige de 64 gange 2 sten. Vent. Vi skal have alt det her mos. Okay. Fordi vi skal bruge det som gulv. Det tror jeg, det ikke er nok til. Nej, men noget af det. Så kan resten være sten. Så kan vi lave et dungeon gulv. Det kommer til at se flot ud. Hvad? Det kommer til at se flot ud. Det tror jeg skam ikke. Nej. Lol, jeg har lige fanget dig inde i... Hjælp! Nå, jeg er nødt til at ødelægge igen. Er det mere det der? No. Jo! Der. Wow. No. No. Jeg dør. Jeg døde. Jeg henter lige dine ting. Hvorfor starter jeg altid oven på vores hus? Jeg tror, jeg er bange for at sige, at tager du sværd på dig? Ja. Jeg er bange for at sige, at det røg ind i ilden og brændt. Nej.
Men resten af tingene blev reddet. Hvad med min iron pickaxe? Den blev reddet. Og giv det til mig her. Det kan du så ind i den kiste. Ja. Men i den... og den. Ej! Jeg har det. Okay, hvad? Giv mig det der mos. Det er meat. Også det der, du har lagt. Where? Nå, ja. Jeg vil også gerne bede om min lighter. Har du ikke fået den? Nej. Nej. Jeg får lighteren. Ja. Så er det bare i gang med at bygge mere på gulvet. Eller den... Det skal jeg nok gøre. Hvis du bare miner. Okay. Det går bare hurtigere. Jeg kommer op og hjælper, når min stenpickaxe er færdig udlagt. Ja. Hov, vi har jo noget guld her. 2. Det er ikke nok til en stenpickaxe. Nej, det er heller ikke det, jeg skal bruge den til. Nej, det er bare så dårligt, at man skal finde det der krast. Højt krast for at få korn. Ja. Altså, det vil gøre det meget lettere for at få brød og sådan noget. Ja. Og selvom der er nu sådan set rigtig meget af det der. Ja. Og dårligt vi engang kunne bruge vores bone meal til at give os det. Ja, det troede du jo. Det kan man godt. Bare ikke lige der. Ja. Nej. David, Ja. jeg har 32 kul. Har du? Ja. Fedt. Og Else. David, Ja. tjekker lige, hvor lang tid YouTube-videoen man var. 7 minutter. 7. Ja. Fedt. Nej. Hvad er det? Du skal blive dernede, indtil da vi har fundet noget iron. Jeg har lavet 11 i min inventory. Okay, vi mangler seriøst iron. Okay. Du kan lige få kullet og iron, så du kan varme det. Når min stenpickaxe er udlagt, som det snart er. Okay, jeg går op til dig. Jeg er henne ved vores hus nu. Okay. Hvis du går ind i det, så kommer jeg ind til. Jeg flygter fra dig. Okay. Jeg ligger lige... Jeg varmer lige selv. Ja. Og så kommer jeg over til dig med noget kul. Sådan. Hov, et kul. Så der. Nå, du har allerede lavet taget. Nå, jeg ved ikke, hvordan du har tænkt dig at lave det der, så du får lige af min cobblestone. Jeg har rigeligt. Okay. Er det så ikke andet? Så kan... Nå, nej. Hvad? Jeg troede bare lige, at jeg havde den der stenpickaxe, så jeg kunne udlægge alle fejl. Du kan hjælpe mig med at udlægge alt det der sand. Eller hvad? Jeg kan lave nogle trapper Til hvad? til, når vi går op
til anden etage. Det har vi der. Altså, jeg mener her, og det kan vi godt. Jo. Men så når man går hurtigere op. Nå, jo tak. Der er så et sted, man er nødt til at hoppe. Hvorfor? Det er fordi den går op i en anden trappe. Du kan bare udlægge den anden. Nej, så går det helt koldt ud. Sådan der. Så kan jeg matche dig med udlægge sand. Hvad med fakkerne? Bare udlægge dem. Okay. Men husk at sætte dem igen bagefter. Ja. Sætter vi bare, i stedet for at lægge dem i jord, så ligger det et andet sted. Anders, nu kan YouTube ikke se noget. Det er gift for lige YouTube. Suk, den lækker. Skål. Jeg finder noget sådan lidt på det der. Er der stadig mugsten tilbage? Jeg har 3. Ja. Resten så bare være cobblestone. Nå, YouTube. Så stopper vi vist for den her gang. Vi ses på næste mandag. Ja, hej!